sig navnet. Moster slog mig. Hvor gemmer din mor forbindingerne? Nu skal du se, doktoren har svaret. Nyt Kleenex kviltet toiletpapir. Det er en helt ny type med kviltet struktur, der er ekstra sugende, dunblødt og stærkt. Nyt Kleenex kviltet toiletpapir. Kleenex, a touch better. Ved I, hvad jeg godt kan lide ved Danmark? Det er flat. Jeg ved ikke, om der er noget, jeg savner. Jo, sådan en dansk frokost med hele svineriet. Og jeg savner sådan en rigtig god sild. Frokostsilden. Glyngøre. Og så har du ikke engang smagt den nye orientalske karrysild endnu. Med en lækker krydderdressing. Hvad siger du så, Skibby? Det er sin sag at skulle stå model til det danske vejr. Kolstrup, dansk tryk imprægneret træ, er specielt beregnet til vores lunefulde klima. Det er nemlig imprægneret dybt ind i træet, så ny dit træværk år efter år. Kig efter Kolstrup-mærket der, hvor du køber træ. Kolstrup holder imprægnerende længe. En forældreløs pige søger efter sin fortid. Tror du virkelig, jeg er kongelig? En mand søger efter sin fremtid. En troldmand. Anastasia, i live. På jagt efter dem begge. 20th Century Fox præsenterer et magisk, musikalsk eventyr. Wow! Anastasia, se den i biografen. Annie tager på den helt perfekte ferie. Med den helt perfekte fyr. Men selvfølgelig. På det helt forkerte tidspunkt. En ny actionfilm med Sandra Bullock. Speed 2. Cruise Control. Køb eller lej den på video.
op til tøj fyldt med ny Energy fra Bamseline. Energy giver tøjets fibre ny elasticitet. Og det dufter lige så forfriskende anderledes, som det føles. Ny Energy fra Bamseline til hele familien giver tøjet nyt liv. Nokia Stereo TV og video til 199. Kan du se fidusen, så ring til Lise på 8x8. Vi leverer i morgen. Gita Nørby har været med i Olsen-banden på spanden.